Velkommen til USA's tidligere præsidenter. Hej, mit navn er Thomas Jefferson. Jeg er den tredje præsident fra 1801 til 1809. Jeg er republikaner. Hej, mit navn er John F. Kennedy. Jeg er den 35. præsident fra 1961 til 1963. Jeg er demokrat. Hej, mit navn er Richard M. Nixon. Jeg er den 37. præsident fra 1969 til 1974. Jeg er republikaner. Hej, mit navn er George W. Bush. Jeg er den 41. præsident fra 1989 til 1993. Jeg er republikaner. Hvis folk skal stemme på jer, hvad stemmer de så på? Hvis I stemmer på rød fløj, så går I ind for alle kriminelle får en hård straf. Vi går ind for religionsfrihed, meget lav skat, og staten skal bestemme så lidt som muligt. Hvis I stemmer på blå fløj, så hjælper vi de allersvageste i samfundet. Det bliver i aften afgjort, om det bliver rød eller blå fløj, der bliver valgt til det bedste pætte i de næste 4 år.